Vi kan lave en tilsvarende kombineret søgning, hvis vi vil kigge på for eksempel en dirigents historik med Danmarks Radio. I dette eksempel vil vi gerne vide, hvornår Rafael Frøberg de Burgos har dirigeret koncerter, hvor Beethoven var på programmet. Under dirigent finder vi de Burgos. Under aktivitet skriver vi bemærk i tekstfeltet og ikke i dropdown-menuen stjerne, koncert, stjerne, fordi vi gerne vil have alle koncerter, både torsdag, fredag, lørdag og søndagskoncerter. Og under fanen program finder jeg hændelser og program og skriver stjerne Beethoven og trykker nu enter. Resultatet her er alle de koncerter, som de Burgos har spillet med DR, hvor Beethoven har været på programmet. Hvis jeg vil præcisere denne søgning, kan jeg redigere filteret, og så yderligere indsnævre det eller udvide det efter behov.